Ja, men Louise Burgaard fra Twix. Jeg har lige mødt Slagelse og vundet 41-23. Hvad vil du sige til den kamp, du lige har spillet? Jamen, først og fremmest vil jeg sige, at det var en fantastisk opbakning her på hallen med over 2.000 tilskuere. Det gav lige det ekstra boost til, at vi trak så meget fra. Og, vi var fuldt fokuseret. Vi havde nogle få udfald, men kørte dem over til sidst. Og det er en fed fornemmelse, vi står med nu. Yep. Forskellen på det Slagelsehold, du mødte i starten af sæsonen og så nu, hvordan ser du det? Jeg ved ikke, om det er så meget Slagelse, der er forskel. Det er måske mere os, at vi slet ikke var samspillet før, og at der slet ikke var noget, der hang sammen i den første kamp i ligaen. Så jeg synes, det er os, der har udviklet os rigtig meget, og det er det, der gør forskellen i dag. Ja, og så videre til jeres næste kamp. Der kan I jo tage rigtig meget med her. Hvem møder I næste gang? Aarhus på lørdag. På lørdag. Jeg kan sige, at vi har vundet med en over HC Odense i dag. Hvordan ser du frem til den kamp? Jamen, det bliver rigtig spændende. Det bliver spændende at spille på udebane og se, om vi kan klare os lige så godt som i hulen. Og, nu kommer Aarhus med selvtillid efter vundet over Odense. Så det bliver en spændende kamp. Ja, jeg vil sige mange tak og tillykke med sejren. Tak.